alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er jeg på vej hen og hente en fanspost. Der er rigtig mange, der har sendt fanspost til mig, og det er jeg rigtig glad for. Derinde bor der en fuglehus. Prøv at lyt. Det kan jeg ikke høre, nej. Og derinde bor der en abe, og det er Max. Jeg ved godt, der er rigtig mange, der ser den her video, og de glæder sig til at se, hvorfor en pakke jeg åbner først. Det er den her. Vi skal filme her. Så kan du lige hente en stol, og så kan det være bordet, og så kan det her være en stol. Jeg er klar. Whatever, whatever. Jeg starter med at åbne den her pakke. Ej, sådan nogle armbånd har jeg altid ønsket mig. Prøv lige, vi vender den lidt om, så man lige kan se lidt mere. Mander, den her er mega flot. Nej, Martin, tag lige den der, der røg ned på gulvet. Det er lige noget for dig at tage. Mund, du min snæve. Ej, hvor flot. Ej, Martin, den røg ned igen. Hvis I kan høre et eller andet baggrundlyd, så er det bare fordi mine forældre, de er ved at bygge. Men så er der sådan en her. Den dufter tyggegummi, jeg klæder mig. Er der maling i? Det dufter også af maling. Hvad er det, Morten? Jeg tror, det er tyggegummi. Hej, Naja. Jeg elsker dine videoer og ser dem næsten hele tiden. Har fødselsdag den 3. maj. Vil du lave en video, hvor du siger tillykke til mig? Mit navn er Sofie. Tillykke, Sofie. Jeg håber, du får en rigtig god fødselsdag. Og så er der kæmpe pakke her. Nej, det her. Så jeg har fået sådan nogle her, hvad de nu hedder. Men det har jeg altid ønsket mig. Der er mere. Hvad er det, Morten? Det ved jeg ikke. Skal vi prøve det? Ja. Prøv at smage det. Prøv at smage det. Det er surt. Tror vist også, det er verdens sureste slik eller sådan noget der. Der er sådan en her i. Det tror jeg ikke er helt vildt sur, men de var den der. Det var godt nok en mega god pakke. Jimmy, hvad laver du? Den er lige klar. Ej, det synes jeg er rigtig sødt at sende. Mange tak. Hvad er det, Morten? Jeg tror, det er tyggegummi eller et eller andet. Ej, jeg får mega meget tyggegummi. Nu skal vi høre, om den her giver god melodi. Hvorfor skal vi høre det? Så er jeg sådan en her. Den dufter ikke af tyggegummi, men det ser ud til, at der er rigtig meget i. Ej, den samme. Hej, nej. Jeg vil bare sige, at din video er mega sjov. Og tillykke med, at dig og Morten vandt Zulu Awards. Hilsen, Clara. Clara er flot navn. Videre. Ej, kom nu ud. Vil du ikke ud, eller hvad? Jeg kan allerede se Gurli igen nu. Tyggegummi. Oh yeah, tyggegummi. Så er der sådan en her. Ej, det er en hel bog. Ej. Lige meget. Vi gider ikke til at læse en hel bog. Se, det er fra en video, du har lavet. Ej, jo, det kan jeg godt se. Ej, det er mig, det der. Ja, nej. Og så er der sådan en her. Og den er flot. Prøv at se, de her to, de her mandor. Okay, skal vi se, hvad hun har skrevet? Eller ham, jeg ved ikke, hvem der er. Hej, Naja. Jeg hedder Benedikte og er 9 år. Jeg har set alle dine videoer, og jeg synes, du er mega sej. Tak for det. Det her er den allersidste pakke. Endnu pakket ind. Det er sådan, hvor man tror, der er ægtigt. Ja. Hej søde Naja, jeg er stor fan af dig, og jeg har fulgt dig lige fra starten af på YouTube. Jeg synes, dine videoer er gode og sjove, og de gør mig glad. Jeg håber en dag, at jeg møder dig, og du bliver glad for gaverne. Kærlig hilsen, Olivia. Jeg håber også, at jeg møder dig i dag. Åh, de der ser helt ægte ud. Ej, hvor flot. Damn, der ligger nu. Monta lidt Instagram-billede. Tusind tak for alle pakker. Jeg er rigtig glad for det. Og giv mig endelig flere.
Det vil jeg rigtig gerne have. Så skal vi nok love, at vi laver flere videoer. Kan I have det rigtig godt? Nej. Morgen, du rydder lige det der op. Ikke? Ikke? Jeg er mega glad, fordi jeg får så mange skrev. Det er jo helt vildt, det er jeg altså plejer at få. Det er også på grund af den der anden video der. Hvor jeg sagde, at jeg skulle få flere brev, fordi det begyndte ikke at gå særlig godt.